af Emil Søndergaard Ingvorsen. Store dele af den såkaldte ATA-sag skal afprøves ved landets næsthøjeste retsinstans, landsretten. Fire af de dømte fra Region Sjælland og ATA har nemlig valgt at anke deres domme på stedet. De øvrige fire dømte i bestikkelsessagen, herunder selve virksomheden ATA, har udbedt sig betænkningstid. De har nu 14 dage til at beslutte, om de vil anke sagen. Blandt dem, der anker, er den tidligere IT-driftschef i Region Sjælland, Rene Clausen, som fik den hårdeste straf med 1,5 års ubetinget fængsel. Læs også ATA-sagen. Flere tidligere chefer skal i fængsel. De 6 øvrige tiltalte personer er blevet idømt fra 40 dages betinget fængsel og op til 1 års fængsel, hvoraf dele er gjort betinget. Virksomheden ATA, der var den 8. tiltalte i sagen, skal desuden betale en bøde på 10 millioner kroner. Alle de tiltalte personer havde nægtet sig skyldige i anklagerne om bestikkelse og underslæb af særlig grov beskaffenhed. Konto brugt til luksusrejser. Sagen begyndte i 2014, da ATA's nytiltrådte direktør blev gjort opmærksom på den særlige konto 2840 i selskabet. Hertil skulle der overføres 1,5% af pengene fra leverancer af IT-produkter, som Region Sjælland fik leveret af ATA. Kontoen blev samtidig brugt til at betale for en række luksusrejser og middag med flere af ATA's tidligere topfolk og blandt andre Region Sjællands tidligere IT-direktør og IT-chef. Der var tale om middag på nogle af Danmarks dyreste restauranter og luksuriøse rejser til steder som Las Vegas og Dubai for flere 100.000 kroner. I alt 7 tidligere højtstående ansatte i Region Sjælland og IT-selskabet ATA var tiltalt for bestikkelse og underslæb af særlig grov beskaffenhed. Bagmandspolitiet havde krævet 2,5 års ubetinget fængsel til IT-driftschefen, mens kravet var alt fra betinget fængsel i 10 måneder til ubetinget fængsel i 1,5 år til de 6 øvrige tiltalte. Ifølge anklageskriftet har de 7 ledende medarbejdere fra Region Sjælland og ATA gjort sig skyldige i bestikkelse for over 1,2 millioner kroner. Sådan faldt dommene ud. Tidligere IT-driftschef i Region Sjælland Rene Clausen, 1 år og 6 måneders ubetinget fængsel. 384.948 kroner konfiskeres. Han anker dommen. Tidligere IT-direktør i Region Sjælland 10 måneders fængsel, hvoraf 3 måneder skal afsones nu. Resten er gjort betinget. Skal desuden udføre 120 timers ulønnet samfundstjeneste. 151.377 kroner konfiskeres. Har udbedt sig betænkningstid. IT-udviklingschef og en overgang også konstitueret IT-direktør i Region Sjælland. Betinget fængsel i 40 dage. Samfundstjeneste i 60 timer. 18.512 kroner konfiskeres. Ankerdom. Tidligere salgsdirektør i ATA Danmark, fængslet i 8 måneder. 3 måneder skal afsones nu. Resten er gjort betinget. Samfundstjeneste i 100 timer. 73.125 kroner konfiskeres. Har udbedt sig betænkningstid. Tidligere koncernchef i ATA i Danmark frem til 2014. Fængsel i 10 måneder. 3 skal afsones måneder nu. Resten er gjort betinget. Samfundstjeneste i 120 timer. 127.827 kroner konfiskeres. Ankerdom. Tidligere administrerende direktør og tidligere koncerndirektør i ATA Danmark. Fængsel i 8 måneder. 3 måneder skal afsones nu. Resten er gjort betinget.
samfundstjeneste i 100 timer. 73.125 kroner konfiskeres. Ankerdom. Tidligere salgschef i Atea Danmark Per Juel Andersen, 12 måneders ubetinget fængsel. 217.159 kroner konfiskeres. Har udbedt sig betænkningstid. Virksomheden Atea idømmes som juridisk person en bøde på 10 millioner kroner. Har udbedt sig betænkningstid. Opdateres.